Det er vigtigt at lære sig, hvordan man åbner og lukker motorhjelmen på sin bil. Både for at undgå at lave skader på bilen, og hvis det skulle blive nødvendigt at gøre det i mørke på et tidspunkt. Håndtaget til motorhjelmen vil altid befinde sig på venstre side nede i fodrummet af alle Opel biler. Motorhjelmssikringen sidder forskelligt på forskellige Opel biler. På den her Corsa sidder den monteret op i hjelmen, på andre biler vil den sidde nede i pladen nede foran. Motorhjelms håndtag vil altid være markeret med gult for at indikere, at det er noget, man må tage fat i motorrummet. Når vi lukker hjelmen igen, er det vigtigt at tænke på, at man aldrig må trykke på motorhjelmen, når vi lukker en motorhjelm. Det handler om at tabe den fra en blid højde.